Hvad så? Velkommen til en ny vlog. Vi er stadig til Tenerife. Er vi fred? Det tror jeg. Det er ret sikkert. Det er vi. Ja, det tror jeg. Og hvem, og hvem er det? Han er derovre. Jeg er stadig ikke sikker. Hej. Hello. Hello. Who are you? I dag, der sker der simpelthen noget helt crazy. Vi skal i zoologisk have her på Tenerife og se nogle sindssyge dyr. Vi glæder os mega meget til at se nogle vilde dyr, dyr man ikke har set før. Men du ved jo, zoologisk have, det betyder børn, og hvad har børn? De har mødre, og nogle børn, de har lækre mødre. Så vi kan jo ikke gå ind og se sådan her ud. Så jeg tænker vi lige går ind lige. Hvad mener, hvordan er det vi ikke kan se ud? Vi ligner jo hulemænd alle sammen. Og så kan det jo være, der lande sådan en fisk på krogen, ikke? Lad os gå afsted. Vi skal ind til Pablo. Vi skal ind til Pablo og barberes, eller hvad? Du har mødt ham før. Er det ham der? Vale! Pablo Doro! Jeg tror, Fred, den eneste grund til, at du vil barberes nu, det er fordi, du er bange for, at du bliver forvekslet med aberne. Han ser faktisk super stille ud af han, ikke? Det er meget gennemført. Hvad laver han ved det? Er det Pablo? Det bliver godt, det der, Fred. Nå, jeg rykker. Jeg rykker mig lige. Sorry. Åh, nej. Hvad sker der, Fred, hva'? Hvad så, Fred? Det ser voldsomt ud. Hvad laver du? Ja. Hold nu kæft, hva', Fred. Det har været sindssygt. Bliver du dræbt nu, eller hvad sker der? Det håber jeg ikke. What is your name? Mario. Ja, kom Great name. Mario. Hallo, ved du hvorfor han hedder Mario? Det er fordi hans bror hedder Luigi. Det er fordi han spiller Mario Kart. Yeah, are you going to the zoo? Yes. Now? Yes. Yeah, now it's very bad to go. Go tomorrow morning, it's better. Gør vi det bare lige, at han skal sgu da ikke sige, at vi ikke skal til zoo? Nej, så er zoo, hvis vi har lyst. Det er det, jeg elsker ved barbers. Eller hvad, hvis du smadrer den, så betaler du selv, ikke? Nej. Jeg skal ikke splice. Du er... Fred, vi er back 4 minutes. Bye bye. Hygge dig med ham der. Ej, du kommer ikke. Jo, hej. Vi vil bare lige vise, vi viser bare lige Tenerife skader, hvad der sker på en dejlig mad. Margini. Hallo. Palmetræer. Palm trees. Jeg vil gerne give lidt igen. Folk går altid over og spørger mig om billeder. Jeg synes, vi skal være en stor familie, ikke? Hvorfor må jeg ikke også gå og spørge folk om billeder? Kan jeg get a picture with you? Det kunne de fandme godt lide, det der. Så du, hvor glade vi gjorde dem. Han følte sig som en superstar. Jeg står flot. Jeg har måske ikke gjort. Hvorfor? Du spørger med, om du må tage et billede med hendes hund. Kan jeg tage et billede med dog? Er den en mundkog på, Kasper? Hold da op, den er sød. It doesn't bite, right? Så bare den bider mig i hovedet. Det var mega sød. Det er det, jeg siger, Kasper, vi giver igen. Det gør vi sgu. Husk, folk de får lige billeder. Du går tilbage til barberen. Hvad griner du her igen, så? Han siger, han er venner med Salah, og han klipper alle fra Chelsea. Are you friends with Salah? Of course, yeah. Det er syg, Kasper. Altså, fodboldspilleren. Han har klippet Salah og Hazard og alle mulige. You should come yesterday, because Rambo is here yesterday. Rambo, Sylvester Stallone. No way. Yeah, they doing the movie there. Wow. De er i gang med at lave en film, eller? Yeah, Sylvester Stallone. Sylvester Stallone. Rambo. He's here. Yeah. They're doing the movie in... Der skal vi hen, vi skal være med i filmen, Fred. Fast and Furious. Fast and Furious here? Yeah, in the south. Okay. Det er sygt. Det er ham, der manden lige siger, det er helt sindssygt. Han siger simpelthen, de klipper alle de store stjerner herinde. Det er det, vi får lov til. Det er det, der er sygt. Han har klippet Salah, eller hvad han hedder? Salah. Han er med i Liverpool. Han har klippet alle mulige andre fra Swansea. Og så har han klippet Sylvester Stallone. Og nu får han lov til at klippe Fred Hitmakers. Kom, Fred. Okay, hvad? Hvad? Hvorfor har du holdt mig? Det var fordi jeg snakkede imens han klippede mig. Hvad gjorde vi der? Hvad skete? Jamen han var faktisk bare pissegod. Kan ikke se hvor hurtigt det gik og hvor smuk jeg er blevet? Jeg begyndte at gå catwalk altså. Er det det? Ja, jeg fortæller. Ved du hvad han siger han kender? Victoria Beckham, number one model in the world. Jamen Fred, hvor mange kender han lige? Det er fordi han har haft en barbershop i London. Altså jeg lavede en catwalk. Fed den er. Han er god til. Er det godt Kasper? Det koster 47 euro. Det er 200 kroner. Ja, det er 350 kroner. 350 kroner for en barbering? Ja. Is it my turn now? Yes. Do you want a picture? Of course, we're gonna put you in my Instagram. Sindssygt, mand. Han har alligevel 11.000 følgere. Nice. One minute. Man kan tage et billede. Hold nu kæft, mand. Nito. Thank you so much. Thank you so much. Til fresh cut, så er det bare sindssygt. See you guys! See you later! Fred, hvordan fanden kender du ham fra? Mario. Hvor kender du ham? Vi er gode venner. Sagde du ikke, sagde du ikke noget Pablo? Nej, det er jo hans bror. No. Fred, er det den der park, vi skal ind i? Fresh cup. Yes. Så er der. Nu skal vi ud og lave nogle moms, ikke? Så kører vi. Så skal vi ud til dyrene. Dyrlunding. Og det vi snakker om i går, det er, vores fans, vi skal have et navn. Fred sagde dyrlunddåsen. Sjovt. Noget med D, sådan noget. Vi tænker stadig over den. Daddy's dyr eller sådan noget. Så skriv lige, hvad I føler. Skriv, hvad I føler, for fanden. Woo! Nu kommer der noget dark musik ind nu. Når der kommer dark, så skal lige være ready. Ja, ja. Dark! Dyrene! Det er ret sygt. Vi kan se her, at han har simpelthen barberet George Clooney. Fuck George Clooney. Det er Salah. Det er Lorto Park.
au, au, i tempelfred. Fredo. Hvad er det lige, vi har fundet ud af? Vi har glemt vores solbriller. Vi har glemt vores solbriller hos Majo. Men Majo er en god mand, han gemmer dem for os, det ved jeg. Kom vi bare tilbage, så han nakker alt. Han har stjålet vores pung, han har stjålet. Og det gør han med alle de kendte kreditkort. Ja, jeg mangler min pung, det er så noget andet. Lortpak, og det vil sige lortepak. Lort. Fordi man siger lort. Jeg tror ikke, det betyder lort. Lort. Lortepak! Lortepak. Vi ved ikke, hvor fred er. Der er du! Og ved du hvad? Nu hvor vi glemmer vores solbriller, ikke? Så må vi jo have nogle reserve nogen. Det mener du ikke. Det mener jeg, Albert. Og vent lige og se, om de ser fede ud. Fred, jeg tænker, at vi er sådan nogle superhelte. Vi er ligesom Robin og Batman. Så er jeg Batman, jo. Du ved, vi er John og... Og John. John og John. John og John. Den er fed. Det er John, John. Ser jeg insane ud? Du er for vild. Gutter. Man glemmer jo næsten. Hvad er det hjemme i Danmark? Det er december. Det er jul. Vi glemmer helt, at I fryser derhjemme, altså. Og masse fisk. Køjfisk. Jeg kan ikke se noget. Do you like our sunglasses? No. Okay, okay, for det finder. Hun kunne ikke lide det. Jeg tror, hun hader dig. Hader dig. Jeg kan ikke lide hende overhovedet, fordi når hun er sådan der mod mig, så er jeg sådan mod hende. Bare fordi vi har grimme solbriller. Hvad snakker du om? Grimme solbriller? Hvad? Hvad snakker du om? Hvorfor siger du, de er grimme? De er da ikke grimme. Du er flot. Ja. Du er ikke grimme, Fred. Det synes du jo, ja. Det er jo John John. Der kommer lige en fed en ind her. John John. John John. Hvad står der og griner? Prøv at se her. Kan du se det der? Ja. Ved du, hvor jeg har set det fra? Og så lige på siden. Du har billedet på siden? Jeg har en eneve mønt på min side. Kasper, du er den sygeste, jeg kender. Det er fedt, du også har en lille dillertatovering. Skal jeg også få en dillertatovering? Gør det. 14.45, delfinshow. 15 er der lortoshow. Altså lorteshow. Der er pingviner åben hele dagen. Vi er i himlen. Stor gorilla, det var Fred. Du skal lige have et billede. Lorte. Jojo. Hov, hvad er det sinde? Hvad er det, vi kigger på her? Det ved jeg ikke noget. Der er ikke noget. Gutter, hvad er det derinde? Jeg burde være aber. Frederik, han står herude. Jeg er kampvægt med en gorilla, ikke? Det skal da bare fedt. Fred, jeg er nødt til at spørge ham der, fordi det kan ikke passe, at de kan lide vores briller. Jeg spørger lige. Sorry? Do you like our sunglasses? Would you have them? No. Han sagde no. Han kan jo ikke lide dem. Nej. Folk hader os. Så kom videre, jeg gider ikke gøre. Jeg gider ikke gøre. Den er ikke rigtig, den der. Den der er rigtig. Det er Michael Jackson, der har været der. Men det vi læser er, at de er ved at uddø. Der er kun 100 tilbage af den her art her, 600 af den her art her. Så venner, vi skal passe på naturen og junglen. Og vi ved godt, vi støtter det ved at gå herind og se det. Men det er her i forvejen. Betaler jo til, at de får mad. Betaler til, at de får mad. For mad, så dør de jo herinde. Så er det pingles. Jeg tror lige, det vil være et job for dig, det der Kasper. Det lugter jo. Undskyld mig, hvor er det super? De er her. John John. Velkommen til Antarktis, Albert. Velkommen til frost og kulde. Hvad? Kom med. Det er bare sygt. Det er rent is, det her. Virkelig koldt. Ja, det er sgu sygt. Den kører. Den kuliner, de laver, de går bare rundt. Så er det bare penguins. John John. Vi kan blive sådan en bande. En farlig bande. Det kan vi godt. Og så Kasper, vores bandeleder. Der er mange, der har spurgt om din Facebook her på vloggen. Hvad er din Facebook? Kasper Kongsted Hansen. Kasper Kongsted Hansen finder mig på Facebook. Hvis jeg kan få 500 anmodninger af jer, så går han helt amok og lægger en lort på Mount Everest. Hvad er det der? Det er sådan en speciel pingvin. Hej hej. Du kæfter mig og griner og arbejder der. Hej Kasper. Er det Ed Sheeran, der giver koncert? Jeg tror det ikke. Skal vi tjekke? Men Albert, vi er her altså også for dyrenes skyld, ikke? For at blive lidt klogere på dyrelivet. Se, det der, det er en papegøje. Det er Ed Sheeran. Hvad er dit yndlingsdyr? Det er regnormen. Ja. Hvad er dit yndlingsdyr, Kasper? Skal jeg være helt tosset med skildpadder? Mit yndlingsdyr er... Må jeg igen? Slangen. Røn. Nej, det er rotten. Er det rotten? Skriv jeres yndlingsdyr ned i kommentaren. De er godt nok dygtige til det der. Ja, meget. Hvor er dine briller? Fedt nok. Det er sygt nok, det skal der på. Så er der popcorn. Det er det popcorn. Popcorn? Ja, man. Du kunne også vælge at få sukker på. Kan man det? Har du prøvet at smage popcorn med vaniljesukker henover? Smager faktisk på. Det syge er, at vi har fået sådan en biobolle her, og der står, at den 80 dage, så bliver den nedbrudt i naturen. Så det er meget sygt. Så er den nedbrudt. Ligesom de her poppers. Vi er nødt til lige at kigge herovre. Kom. Hvad vil vi gerne se? Jeg vil gerne se. Der er kraftigt skildpadder. Det er lige mig. Hvor er regnormen? Du vil gerne tage hele vejen til Tenerife for at se en regnorm. Jeg elsker regnormen. Min mor skrev en helt bog om regnormen. Det er faktisk ikke engang sjov. Genialt. Hold pis. Hvide tiger. Den skal vi over se. Albert. Hvad er det, Fred? Vi skal have lavet mønt til dig. Du kan se der before, så kører du. Så drejer man. John John. Jeg synes faktisk, der er nogen, der burde lave en Instagram til mig og Fred derude, der hedder John John. Helt ærligt, helt ærligt. Hvordan ser den ud? Lykkemynd. Papegøjen. Papegøjen. Kom, nu skal vi videre og kigge på dyr. Kom. Ja, for det der show starter lige med. Fred, hvad er det for show, der starter? Delfinshowet. Kom, ja. Let's go. Fred. Hvad skal du, Fred? Delfinshow. Fantastisk. Du elsker musikken, Fred. Gør jeg. Prøv at se nu. Hvad var det, Fred? Ja, det er ikke for de unge seere. Det er noget med, at der var en gang en mand, der blev voldtaget af en delfin. En eller anden park, ligesom her. Ja, jeg tror, det bliver dig. Ja.
Det er vildt, Albert. Vilde dyr. Opdatering. Fedt delfinshow. Vi har købt en is. Og dyren, der vil du gerne bo på. Meget gerne. Vi har fundet ud af, hvad Lotto betyder. Hvor er dine briller? Nå. Rolig, sagde jeg. John. Vi har fundet ud af, hvad Lotto betyder. Det betyder lort. Kæmpe lort. Hvad? Papagøje. Så det betyder ikke lort? Nej. Jo, så er det blevet fejlinformeret. Så er det ikke lorteshow derinde? Nej. Det giver også bedre mening, at være mærkeligt at lave et show med lort. Ja. Vi er jo kommet til mit yndlingsdyr, skildpadder. Ej, fred, hva? De boller. Ja, og det eneste, der er bedre skildpadder, den her skildpadder, de passer. De boller. Det lyder insane. Prøv at se, hvor hurtigt det går. De passer. Det er meget vigtigt, når dyr de passer, så formerer de sig. Og de gør det ikke for sjov. Så er det Tia. Hvor er Fred henne? Hvor er han gået? Jeg tror faktisk, Tia'en er lige her. Det er meget tjent. Der er ikke så mange hvide tyre tilbage, men vi tror, der er en lige. Jeg er faktisk lidt træt af de her briller her. Altså, jeg gider ikke have dem på. Smid dem ud. Skal vi komme over til Tia? Hvad er det, du prøver at sige? Er Tia lige her? Hvad var det, du sagde? Det, I skal vide med Albert, det er, at han tisser i seng om natten. Og det har vi fundet ud af rigtigt nu på den her ferie. Jeg har brillerne på nu. Ja, ja. Der er stadig 4.000 tilbage af dem. Det er hele Holsted samlet. Holsted. Hvad fanden er Holsted? Skud. Challenge. Ja. Tør du hoppe ind til Tieren? Inden vi finder ud af det, så gør I sådan der. Is over det hele. Hvordan kan du altid have det en? Hver gang Daddy spiser, så får han is i hele hovedet. Altså, jeg skal hoppe ind til dem. De der delfiner der, de er 40 år gamle. Den her? 79. De er bare 40 år. Men vi vil lige læse noget nederen heroppe. Hvert år bliver der smidt mere end 8 millioner tons plastik. I havde. Det er meget. 8 millioner tons, det æder meget. Der er mange millioner. Så. Når I træder jeres vandflaske, så lad være med at smide den i havet. Smid den ud. Smid den i skraldespand. Det er meget vigtigt. Ja, hvis I gerne vil have, at vi har en jord om nogle år, så gør det. Ja. Og smid det til pant, ikke? Jo. Pant, det er rigtig godt. Også selvom der ikke er pant på. Ja, smid det til pant. Ja. Det bliver genbrugt. Køb så lidt plastik som muligt. Ja. I skal gøre, hvad jeg gør. I skal gøre, hvad jeg siger. Nå. Genial, Fred. Du er dyrenes ven. Da jeg var helt lille, ikke? Så min drøm, det var at bo i New York, og så redde truede dyrearter. Du er dyrenes ven. Du ved det, jeg er dyrenes ven. Jeg er menneskets ven. Jeg er de gamle ven. Jeg er de unge ven. Jeg er alles ven. Hvis I vil være venner med mig, så er vi allerede. I skal ikke engang tænke på det. Vi er vist. Jeg vidste det. Det ser skide godt ud, det her. Hvorfor holdt du os lige hånden der? Det er en chinchilla. Fucking små øjne. Ligesom dine øjne, Fred. Ja. Vi elsker, man. Er det faktisk mega hyggeligt at være i den her park her? I burde tage herover. Dyrlund, I ved det. Er den blevet kåret som den best zoo in the world? Ja, lige der. Lige der. 17 og 18. Number one. Lige nu in the world. Jeg vil godt drikke cola. Fred, jeg tror, du skal sidde helt stille lige nu. Fred? Fred? Ja. Nu har vi set mange dyr sådan noget. Sorry, John Brenner. John. Fred? Noget af det vildeste, de har den her park. Okay. Da. Så er det skrald. Nice. Det var fedt. Det var fedt, ikke? Fordi du er skrald. Ligner hende ikke Linse Kessler? Ja. En del mindre patter. Jeg gider ikke. Nej. Hvad står det? Lad være. Frederik. Sig nu, hvad du har gjort, ikke? Hold nu kæft, Frederik. Sig nu, hvad du har gjort. Altså. Albert mente det ikke, men... Jeg havde bare glædet mig til at finde dig. Ja. Skal vi? Ja. Kom. Ja. Så er vi her, og det er bare nøjeren højt op, mand. Du burde ikke om det. Er på rand? Det er en flot fugl. Det er fugle. It's beautiful. Ah, beautiful. Ja, ja. Så sød den er. Ej. Er ikke sød? Det er din yndlige skildpadde. Ja, er sød. Så står der ligesom et skilt her igen, om hvor vigtigt det er at passe på naturen. Og det kan godt være, at det er en sjov og spas vlog og gang ind og sådan noget, men prøv at høre, det er også alvor, og det gælder om, at vi skal faktisk passe på naturen og de dyr, vi har. Her er noget god råd til, hvordan man ligesom kan stoppe plastik i havet. Tag med affald op, når du ser det. Lad være med at skylde for meget ud i toilettet. Sorter dit affald. Brug noget andet end f.eks. en plastikpose. Bare tænk over det. Jeg tror, det vigtigste er at bare tænke over det. Det er mit råd til jer. Jeg skal også selv blive bedre til at tænke over det. Jeg tror, vi alle sammen skal blive bedre til at tænke over det. Ved jeg ikke, det er klar. Og så er det bare hej over derfra. Kunne du forestille dig, hvis glasset er det flækket? Den er vild. Du elsker hejer, er vi enige? Jeg synes, hejer er nice. Happy Christmas! Happy Christmas! Frede! Hvor er dine briller? Hvad? Det er briller, jeg gider ikke mere. Nej, lad nu være. Hold kæft, Frede. Stop. Gå nu med dig. Udgangen er der, siger jeg. Hvad er der med dig, mand? Så har jeg lige noget, jeg gerne vil sige til dig. John. Vi går igen. Jeg havde dem bare i lommen. Always John. Sindssygt, mand. Prøv at høre, vi har simpelthen været i den sygeste park i dag. Hold kæft, hvor var det fedt. Det var nice. Pissefedt. Og husk, det var vigtigt, det der jeg sagde med, at vi skal passe med på miljøet, plastik, alt. Det er sandt. Det er godt, du skal være forkæmper for det der. Du er et forbillede for mange. Efter sigende. Jeg ved faktisk ikke, er der nogen, der ser med? Det kommer. Men i hvert fald tusind tak, fordi du så med. Vi hygger os mega meget med dyrene. Bare tak, fordi du så med. Smid et like, og så ses vi. Vi skal lige overhen vores solbriller. Håber, vi får dem. Hvad? Monique, han har stjålet dem. Nej. Thank you, my friend. We came back. Listen. We do that. In Instagram. Thank you. Bye. Vi fik brillerne. Ja! Yeah!